Store, store stykke ulveshow endelig ude på DVD. Det er fandme løgn! Nej, den er god nok. Se eller kendse alle favoritterne. Velbekomme. Min testikler, det ligner Johannes Møllehave. Det må blive nej. La, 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 la. Skriv ud af min kampdag, perverse støder! Ja, god! Ja. Det er konkret afregning og uden byttepenge. Store stykke ulveshow er ude nu på DVD.